Arthur, kunne du ikke fortælle lidt om dig selv? Jo, det vil jeg. Dit liv, barndom, hvem du er? Jo, jeg er født og opvokset her i Hadsten og har boet her lige så længe, som I kan huske. Og jeg har boet sammen med min far og mor indtil så lige en dag, hvor jeg var 7-8 år. Så de døde begge to i et biluheld. Og, ja. Hvem skriver, Arthur? Det er sådan min sådan specielle veninde, eller kæreste, som, der skriver, ja. Er en her fra byen? Nej, hun er udbydes fra, hun er over for København af. Vi ses over webcam nogle gange, og så spiller vi sammen i World of Warcraft. Den skriver, husk ikke katten med. Det skal jeg lige huske så. Det skal du huske. Ja. Jeg synes, du virker til at være super godt humør. Ja, det vil jeg også sige, ja. Hvad er det, der... Det var efter dernede. Angel, hun skrev. Angel, din kæreste? Ja, Angel, ja. I skal spille i aften? Ja, vi skal spille i aften. Det glæder dig til? Ja, det gør jeg. Det hører jeg selv, det er super. Ja, det gør mig ikke meget til. Skide godt. Det er bare der, jeg har det bare ekstra godt. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Hvad skrev hun? Var det hende? Ja, det er hende. Hvad skrev hun? Det er jeg sgu ikke helt sikker, jeg kan alligevel. Men skal nok blive besked senere fra. Nå, så må I gøre det en anden dag. Så? Hvor skal du hen, Arthur? Jeg skal bare lige ud. Bare lige på en tur. Er det okay, jeg går med? Ja, det er fint. Ja. Arthur er skulle lige hen og være lidt alene. Har du lyst til at fortsætte optagelserne, Arthur? Eller er du rigtig dårlig humør? Skal vi stoppe i et øjeblik? Altså, jeg er i dårligt humør, men jeg synes ikke, det skal påvirke filmen på nogen måde. Det er vi rigtig glade for. Ja. Jeg synes, det er spændende at følge med i. Ja. Hvad så nu? Hvordan står det til? Med Stadig lidt ærgerlig. du er stadig, ja. Jeg er lidt ærgerlig over det, det vil jeg gerne sige. Det kan jeg da godt forstå. Ja. Det vil jeg sige. Ja. Du tjekker lige igen. Hun kan godt alligevel. Er det rigtigt? Ja. Sådan, det vidste jeg. Ja. Selvfølgelig kan hun det. Ja. Godt for dig, mand. Ja. Så skal det være. Skal I spille nu? Ja, vi har planer om at spille nu her. Ja, nu har Angel så lige skrevet. Hun er online nu. Ja, hun er online nu. Så I skal spille? Der. Ja. Hyggeligt skrive. Jeg kunne godt tænke at mødes en gang senere. Okay. I virkeligheden. Nå, altså, rigtigt, altså ikke længere online nu. Nå. Arthur og Angel aftalte derfor at mødes den kommende weekend. Derfor tog Angel på toget og tog toget fra København til Hadsten, hvor Arthur ville hente hende.
toget til Viborg. Klokken 9.26 kører fra spor 2 om cirka 7 minutter. Hej. Velkommen til Hastig. Jo, tak. Ja, kom med. Det er så Hastigen. Jeg vil sådan sige, det minder sådan lidt om Grimmer. Ja, det gør det faktisk. Ja. Jeg var sådan lige med. Jeg ved ikke, om man kan se. Ja, Ja, det kan vi det. Det er lidt sjovt, men skal vi gå hjem?